Der har været en organisation ved navn PLO. Den organisation forsøgte at skabe en selvstændig palæstinensisk stat. PLO er blevet observeret af FN siden 1974 og er blevet godkendt af mere end 100 lande som den eneste legitime repræsentant for det palæstinensiske folk. Så alt i alt støttede og bakkede PLO-organisationen det palæstinensiske folk op i konflikten mellem Palæstina og Israel. I 1993 underskrev PLO og Israel en principaftale, som for det første var hemmelig og foregik i Norge, som man også kan høre om i Oslo-aftalen. I principaftalen anerkendtes PLO som det palæstinensiske folks legitime repræsentant, og Israel blev anerkendt som stat og fik lov til at eksistere. Med den her principaftale eller fredsaftale respekterede begge partier hinandens legitime krav. Aftalen stod på i 5 år. I mellemtiden skulle de to partier komme til enighed og forhandle. I sidste ende blev det så til en fredsaftale. At sætte to så forskellige befolkninger sammen i et land med et religiøst symbol har fra starten af været et kæmpe problem for både det jødiske samfund og det islamiske samfund. Man føler, at det er deres land, og de hører hjemme i Israel. De jødiske nationale partier mener, at jøderne hellige skrifter i Israel giver dem ret til at bebo hele Israel. Det templet i Jerusalem har en vigtig historie for jødedomshistorien. Da det nemlig var jødernes vigtigste helligdom i antikken, og ifølge jødedom er en overbevisning om det primære opholdssted for Gud på jorden. Templet ligger på Tempelbjerget i Jerusalem, og det var også stedet, hvor jødedom opstod, og de første jøder fandt sted. Hvor derimod den islamiske historie med templet i bjerget i Jerusalem er anderledes, da begge parter føler, at det er dem, der ejer retten til landet på grund af den religiøse baggrund, kan det være svært at finde fred, da begge befolkninger meget troende og gør efter deres Gud. En af grundene til, at det også kan være terrororganisationen, der har indflydelse på fremtiden med hensyn til fred. Hamas og befolkningen ved Gazastriben er stor grad med til den urolighed i konflikten, da de gerne vil overtage Gazastriben. Således kan man sige, at den arabiske terror i høj grad er en markering af modstand mod enhver form for fred med Israel. Oslo-aftalen var en aftale, som FN lavede. Aftalen gik ud på, hvor meget land Palæstina og Israel hver især skulle have, at det land, man dengang kaldte Palæstina. Grunden til, at der kom så store problemer, var fordi at beboerne fra de forskellige lande var meget utilfredse med opdelingen af landet. Palæstinenserne var meget utilfredse. De mente ikke, at de havde fået nok af deres eget land. Israel, som faktisk havde fået det meste, mente, at det slet ikke var nok. De mente, at de skulle have haft hele landet, og at palæstinenserne slet ikke skulle have noget som helst. Selvom det faktisk var dem der fra Palæstina, der ejede landet før Oslo-aftalen. Hamas blev dannet som en gruppe, der brugte terrorangreb til at protestere mod de islamiske bosættere. Hamas er en modstandsbevægelse og et politisk parti. Hamas blev grundlagt af Sheikh Ahmad Yassin, som blev dræbt i 2004 af en israelsk helikopterangreb ved Gazastriben. De er væbnede, og ofte er deres angreb betragtet som terrorangreb. Gruppen opstod for at protestere mod de islamiske bosættelser. De angreb ofte større byer, og målene var tit mod offentlige transportmidler, altså civile borgere. Ved Gazastriben foregår der en kamp, som handler om israelerne eller palæstinenserne skal have striben. Hamas skyder og springer bomber der. Det gør de for at skræmme de israelske borgere væk. I 2007 var der mange kampe mellem Hamas og Al-Fatah. Al-Fatah er et palæstinensisk socialistisk organisation og den vigtigste deltager i PLO. Hamas endte med at vinde og overtog dermed magten i Gazastriben. Efter en 6 måneder lang våbenhvile bombede Hamas israelske byer langs Gazastriben. Mulighederne for fred bliver mindre og mindre. Grund til det er, at israelerne bliver ved med at bosætte på Vestbredden, også selvom Vestbredden er et palæstinensisk område ifølge Oslo-aftalen. Det er palæstinenserne selvfølgelig meget utilfreds med, og i 2015 eskalerede volden mellem palæstinensisk oprør og Israels besættelser og militær. Der var blandt andet knivdrab mod israelere. Det gjorde også, at israelere begyndte at foretage sig ugedomsretlige henrettelser, det vil sige, at de har skudt mistænkte gerningsmænd ned på åben i stedet for anholdelse og en retsforfølgelse. Palæstinensiske børn blev også tvunget til at gå ud af deres hjem midt om natten af israelisk parti. De blev afhørt eller anholdt uden nogen yderligere forklaringer på ubestemt tid. Volden fortsatte i 2016, men i noget mindre grad. Og Israel mener stadig, at der er mange uroligheder. Hanne Foglis artikel om Israel-Palæstina, kaldet Dagligdagen og overskygget af terror, siger: Pigua, terrorangreb, lyden af ordet for omgående livet til at skifte gear. Uanset hvor man er, på arbejde, hos tandlægen, hos grønhandleren, der er ikke noget sted i Israel, hvor man kan flygte fra nyhederne. Hvis israelere fortsætter på bosættelser på Vestbredden og Gaza, ser muligheden for fred ikke god ud.